Har du haft en god dag? Ja. Kan du se dig selv? Kan du se dig selv henne? Hej. Ja. Skal du sove lige med? Ja, du kom tidligt op i morges. Lidt interessant. Skal du have mere yoghurt? Ja. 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 Hvad laver du? Ja. Der var den på gulvet. Skal jeg samle op igen? Ja. Sådan. Så fik du den igen. Skal du have mere yoghurt? Mere? Mere yoghurt? Ja. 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 Og så og den anden side. Ja. Ja, hvor... Ja. Hvad mangler vi? Er det mor? Jeg tror hun ligger lidt på sofaen. Hun har haft den lidt lang dag i dag. Ja. Hvad? Nej. Ja. Nu er han far ved siden af. Det er ikke sådan, når han både skal det ene og skal det andet. Nej. Man skal kun gøre en ting ad gangen. Ja, er det skeen, der du tabte igen? Hallo? Budu? Hej. Vil du komme her? Er det slut? Skal jeg spise til dig? Nå, så vil du gerne have lidt alligevel. Ja. Ja, far skal jo spise det. Ja, mere. Ja, det er slut. Vil du have mere? Så spiser jeg. Så spiser jeg det. Vil du have mere? Nej, sikker? Ja. Ja. Så er det også ved at være slut nu, hva'? Ja. Jeg tror ikke, jeg får alle ketchupen ud i dit hår. Er det i orden? Ja. Hvor har du gjort af hovedpuden? Nå, den er her. Jeg tror lige, jeg går ned og tager en sup til dig, ikke? Er det i orden? Jeg går lige ned efter sus. 3 dage her. Det kan jeg godt huske, den der frem i går. Whoopty.
Ja. Ja. Skal vi synge godnatsang? Bred dine nådesvinger, min Jesus over mig, og lad mig stille hvile evig og vel hos dig. Vær du min kraft, min glæde, min visdom og min trøst, og lad mig alle dage at følge dig med lyst. Forlad mig mine synder og rens mig i dit blod. Giv mig et ydmygt hjerte, en vilje. Sæt dine engle at passe på alle de store og alle de små. Så kan vi sove så trygt og godt. Kære Gud Fader i himlens slot. Det er en dejlig hovedpude. Ja. Ja. Okay. Skal vi folde vores hænder og så bede aftenbøn? Skal vi det? Ja. Ja. Fader vor, du som er i himlen, hellig blive dit navn. Og komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra den onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Ja. Så er det snart ved at være slut nu for i dag. Ja. Kan du sove godt, Josva? Farvel. Hej hej. Godnat. Hej. Hej hej. Hej, hej. Hej hej. Hej.